Kør på, kom ind. Ja. Ja, med et par raketter. Det er bare set. Hånd til ind i, ikke? Kom nu! Og så lige få nogle af skyerne væk, så der kunne blive okay. Hey! Hvad der lige så i bedten? Kom nu, vi nu. Brøm, vi bare det. Okay. Han er snart. Hallo, det er Ja. Det var aldrig godt, det. Nej, det.